Gør det ikke glas. Du gør det ikke glas, faktisk. Det skal vi så ikke bare droppe det, når de har lavet det. Men det ser du. Hvad så har du læst min besked? Hvis du siger det til nogen, så får du fucking tæv. Du får. Ja. Jeg smadrer dig, du siger det. Jeg forstår. Prøv at høre. Hej far. Hej søn, jeg sidder lige og spiller. Du må godt spille, hvis du vil. Det er bare noget rigtig lortdag i skolen. Hvorfor er det det? Jannik, de mobber mig hele tiden. Skriver de vil dræbe mig over Facebook. Ian og Jannik? Ja, det er Flemming. Din søn, Ian, har drillet min, Mikkel, og skriver nogle grimme beskeder til ham over Facebook. Hvad så din svans? Hvad så rødhælde? Hvad laver du? Hvad er det? Hvad? Var det kærestebrev? Nej, det er mine noter. Hvad? Det er noter. Hvorfor slader du? Du sladrede i går, gjorde du det? Nej. Jo, du gjorde. Min far sagde det, da din mor havde ringet til mig eller sådan noget. Noget lignende, ikke? Hvad laver du? Jeg sagde fucking til dig, at du ikke skulle sladre, vel? Vel? Spase, smører ham i morgen, ikke? Jo. Ingen kender morgendagens skær. Du ser dig ikke tilbage, og du ser mig ikke mere. Venner på mig. Kender du den, når venner på dig en under? Man bliver lidt under når en ven vender gruppen som en del af en svensk. En kniv i ryggen er som at blive gennemplukket med en scene, lyset blænder synet. Smerten flænser kødet, uden du ved hvorfra det blæser blivet. Troede aldrig det skulle komme fra dig. Her vender svinder ligesom tår i regn. Hver kender du dig selv, for du ved ikke hvem jeg er. Vi kan sætte det dig og mig, yeah, right, yeah. Ingen kender dagen. Ingen kender morgendagens skær. Du ser dig ikke tilbage, og du ser mig ikke mere. Selvom jeg står på scenen lige her. Du har gjort dit hjerte udødeligt, men også så står du ihjel. Har sendt dig sms'er, men du har aldrig svaret nogen. Så nu prøver jeg noget gennem radioen. Ingen kender dagen. Slukker din cellphone, lukker fjesbogen, men jeg ved du hører den her, Holmes. Du dig selv. Hvad siger jeg? Jeg kan ikke kende mig selv. Vil jeg spille mine evner på held og gengæld? Ligesom mænd i et spil. Bedste venner bliver til værste fjender. Well, det er dit valg, ikke mit kald. De siger alt